Denne her videoserie handler om rodfinding ved hjælp af åbne metoder. Specifikt skal vi se på Newton og Raphsons metode. Emnet er beskrevet i lærebogens kapitel 6, og den PowerPoint, som jeg viser her, den kan downloades fra Blackboard. I modsætning til intervalmetoder fra kapitel 5, så kræver åbne metoder ikke et interval som startpunkt, men kræver blot en x-værdi som udgangspunkt. Det ser vi på følgende slide. Her har jeg vist en kurve svarende til en funktion y lige med f af x, og nu vil vi gerne finde rødderne i den funktion. Hvis vi ser på funktionen, så kan vi se, at den har to rødder, den skærer x-aksen to steder. Det er her og det her. Og vi vil se på Newton og Raphsons metode. Newton og Raphsons metode kræver en enkelt x-værdi som udgangspunkt, og den x-værdi kalder vi x0. For den x-værdi, der kan vi udregne funktionsværdien f af x0, og vi kan udregne funktionens differentialkvotient i x0. Når vi har en differentialkvotient, så betyder det også, at vi har hældningen på tangentlinjen i det pågældende punkt, og den kan vi tegne ind. Det er den grønne skrå linje her, og den linje den skærer jo så x-aksen et sted hernede, og det er tættere på roden end x0, og det er det punkt, vi så vil kalde x1. Men hvordan udregner vi nu x1 ud fra x0? Ja, dertil så ser vi på differentialkvotienten, altså hældningskoefficienten. Hældningskoefficienten kan udregnes på to måder. Dels som differentialkvotienten, og dels ved at tage den lodrette afstand her, divideret med den vandrette afstand fra x1 til x0. Hvis vi skriver det op, så har vi altså differentialkvotienten her, og her har vi den lodrette afstand fra x-aksen op til f af x0, og her har vi den vandrette afstand ned på x-aksen, x0 minus x1. Hvis vi løser den ligning med hensyn til x1, så får vi følgende formel. Og her står, at x1 kan udregnes ved hjælp af x0 på følgende måde. x0 minus f af x0 divideret med f mærke af x0. Nu har vi så udregnet x1 ud fra x0, og nu skal vi så videre. I punktet x1 kan vi også udregne funktionsværdien og differentialkvotienten. Og så kan vi bruge formlen endnu en gang til at komme videre til næste punkt x2, og formlen ser specifikt sådan her ud, at x2 udregnes som x1 minus f af x1 divideret med f mærke af x1. Så vi ser, at det er nøjagtigt den samme form som ovenfor, men blot hvor vi har udskiftet x0 med x1, og herover udskiftet x1 med x2. Den her formel, den kaldes Newton og Raphsons iterationsformel. Vi kan nu gå videre på samme måde og komme til et x3 efter en tilsvarende formel. Så det vi kan konkludere, det er, at generelt har vi, at Newton og Raphsons iterationsformel ser sådan her ud, at den næste værdi af x fås som den forudgående minus funktionsværdien af den foregående divideret med differentialkvotienten udregnet i den foregående værdi.